Asgaard Recruitment er en rekrutteringsvirksomhed, der bygger på forretning og mennesker. Og det er både internt, altså vi driver en forretning, og vi er nogle mennesker sammen, der kan lide at være sammen og arbejde sammen. Og så driver vi en forretning, hvor vi hjælper andre virksomheder med at finde de rette medarbejdere. Og det gør vi, fordi at vi kan lide forretning, og vi kan lide mennesker. Så den kombination har gjort, at vi har fundet os til rette i markedet og nyder at finde kandidater og medarbejdere til vores kunder. Jamen det, der gør specielle, er, at man kan mærke, at vi kan lide det, vi laver. Vi nyder at drive forretninger, og vi nyder, kan man sige, det at tale og finde de rette kandidater til vores kunder. Så jeg tror, hvis du er enten kunde eller kandidat, så kan du mærke det her med, at vi kan lide det, vi laver.